Det er jo fra Sparekassen. Ja, Vi er jo aktionærer. det er jo det. Ja. Så får man ikke de store gaver. Ja. Værsgo, ja. Skal vi gå i gang? Ja. Det er i orden. Skal vi ikke starte med at trække sådan en op? Det gør vi. Det er jo værd til det. Det er det nemlig. Ja, men så vil vi ellers sige velkommen til Skovvej 19, til Svends Have. En dejlig sommerdag. Ja. 1995. Ja. Og det her, det er en lille overraskelse til dine børn, Svend. Det er en aftale, vi to har haft. Ja, ja. Fordi vi skal høre noget om dit liv. Ja. Skal vi starte med at hælde op? Det gør vi. Skål. Skål. Og så starter vi med din fødsel, ikke? Det gør vi. Godt. Den kan du ikke huske. Det kan jeg. Nej, nej. Men det starter i Frørup. Ja, jeg er født den 29. i 1914. I et meget, ikke fattigt hjem, men meget sløj. Min far var murer og kørte langt for at få arbejde. Jeg har blandt andet været med til at bygge Rødby hernede. Og det var vist nok lige efter 1. verdenskrig. Det er dit barndomshjem, du har billede af her, Ja. ikke? Hvor i Frørup er det? Det er Kan du fange det, Peter? Vi prøver. ikke lige midt i Frørup, men et lille stykke udenfor. Min bedstefar havde en lille ejendom på 3 tønder land, og så var her træskomand ved siden af. Mm. Den ejendom overtog min morbror. Og da jeg var barn, der var der vel, jeg tror der var en 200-300 tønder land til Frørup Præstgård. Ja. Så blev den ustykket. Og der ligger 4 husmandssteder derude på vejen til Ørbæk. Ja. For ugen der er stadigvæk 22 tønder land til Frørup Præstgård. Og der var der mange husmænd, der fik noget tillægsjord. Og der fik min morbror så sådan her 7 tønder land. Og det var sådan dengang, at vejgrøfterne, det kunne husmændene, de kunne købe vejgrøfterne af kommunen. Til hvad? Ja, så gik de ud og slog græsset og Nå, kørte hjem til kvierne. Ja. Og når så græsset var gået op igen, så havde min far lavet sådan et bur, hvor der lige passede til vejkanten. Og der havde vi så 3 gæslinger i gående. Og uden så, min mor, hun hakkede roer, hvor vi så havde, hun havde barnvognen stående på det mindste. Og vi ældre, vi lå og hjalp til med at hakke roerne. Men I har roer for gårdmænden, eller? Ja, det gjorde den. Hvad gav det af penge? Ja, dem så vi jo ikke ret Nej, meget. det Det er- var som min mor. Ja. Men hun tjente sådan, at vi kunne få en patgris, og hvad har den kostet den? 20-25 kroner. Så det er jo ikke meget. Men der var også nogle måneder, der skulle mættes. I var, hvor Ja, mange var der. der? 11? Nu har jeg kun været, hvor vi har været 3. Alle de andre, de var her ved ude. De kom jo ud lige snart, de var 14 år. Ja. Også pigerne Ja. kom de ud på gårdene. Men I var 11 børn. Det var vi. Og jeg kom så ud på en lille bundgård på 18 tønder land. Og jeg havde jo forestillet mig, at jeg kom ud og tjene, at jeg skulle ud og køre med hestene. Den første måned, der lavede jeg ikke andet end samle sten ud i marken. Bunden sagde, du kan ikke andet. Og det tror jeg også er rigtigt. Det tror du er rigtigt. Ja, jeg tror, det er rigtigt. Indtil vi hos på en 14-årig dreng. Men jeg havde dog gået på arbejde. Alt det arbejde, der kunne fås. Blandt andet var der et... ja, nu er jeg jo født i den tid, hvor det elektriske kom frem. Mm. Og der var mange bønder, der var meget betænkelige ved at få kraft lagt ind til taskværk. Mm. Og der var der sådan et omrejsende taskværk. En demonstrations... Nej. Hvad? Og så Nå, det er ligesom maskinstationer. ja, så satte de kornen i hest. Og der var jeg med, og der bar jeg avner. Og der har jeg været 12 år, jeg var med 2 gange. Det fik jeg 1 krone om dagen for. Prøv lige at stoppe. Vi kører nu. Ja, og så havde Peter jo problemer med lyd og billede og vindbuller, så vi har lige stoppet et kort øjeblik og fået en parasol op. Ja. Det hjalp, Svend. Ja. Og så vil jeg vil lige sige, jeg har vel været 9 år
Det kan altså ikke blive liggende. Nej, men vi fortsætter bare, mens Peter han... Jamen så. Til fastelavn. Ja, Der sang vi fastelavn i 3 dage. hvorfor 3 dage? Ja, det var gjorde for- vi bare. Nå, Den første om lørdagen, der tog vi Frørup City. ja, Og de andre 2 dage, der gik vi ud til bønderne. ja. Og Nå, så var der lidt flere femmer i du kan tro, der var 25 år, det var mange penge. Hvor meget... Nej, det var vel 1 og 2, I fik mest af. Jeg er 5 år i selve Frørup City. Ja. Men ude på landet, der... Men det vil sige, når du siger, at dit barndomshjem var fattigt, Ikke fattigt, men Nej. de havde det meget småt. ja, hvad vil det så sige? Hvad var der af indtægter i sådan en familie? Altså, din der far var- havde kun murjob Ja. om sommeren, og Ja. så var det... Ja, og så var det ellers understøttelse. Ja, Og så var det sådan, i hvert fald, mens jeg i begyndelsen jeg var i fagforeningen, og der kunne vi jo ikke hæve understøttelse uden 2 år. Hvis vi opbrugte 2 år i træk, kunne vi ikke få det næste. nej. Men det, nu er vi jo tilbage. Nu skal vi lige have din barndom. Ja, ja. Du har ikke snakket meget om skolen, Svend. Nej, den var meget ringe. Vi gik kun i skole hver anden dag. Ja. Og hvis der så var noget at lave med bønderne og sådan noget, jamen så hver anden dag, der gik vi jo så på arbejde der blev Ja. det jo ikke til ret meget med Nej. skolegangen. Og Kan du huske dine lærer? ja, det kan jeg. Den lærer, det var Hvad hed de? Der hed Rasmussen, og den anden hed Vilhelm. Det var første og anden læreren i, Ja. i Frørup. Ja. Og hører vi? Ja, ja. Jo, det var det der med fastelavn. Altså, så tog vi Frørup City. Ja. Og så de næste dage, der gik vi fra morgen til aften. Vi fik jo en fastelavnsbolle der til. Mm. Nå, jeg kunne godt tænke mig at synge. Ja, det må du meget gerne. Hvad sang I? Var det ikke den, vi kender i dag, da? Jo, fastelavn er vi nået. Bolle vil vi have. Vi har slået en pot i tur, vi har en tilbage. Hønsefør, bullerør, halsen af en svane. Dem, der kysser pigerne, de har en hæslig vane. Jeg er født i England, og du er født i Skåne. Vil du være min lille mand, så vil jeg være din kone. Der står et træ, min far skår, det bærer så nylig grene. Hvis jeg ikke blev gift i år, så ville jeg være alene. Og så fik vi jo 25'eren. Mm. Og når vi så havde fået den, så sang vi: tak skal I nu have for denne gode gave. Gud fader ude i himmeri, belønne jer derpå. Og så var vi sikre på, der hvor de gik i kirke meget, Ja. der kom der en 25 år. I var rigtig udspekuleret. Ja, det var vi. Men det vil sige, det handlede meget om at få nogle pengeskrav hjem. Ja, og lige, de penge, lige fra barnsben af. Ja, og de penge der, de blev sat på, der kunne vi købe skolemærker, ligesom vi kunne i starten, Ja. ja. Vi gik i skole. Ja. Og der havde jeg til hele min konfirmation. Det vil sige, du betalte selv dit konfirmationstøj. Tøj. Ja. Der var jo ingen gilder dengang. Nej. Det var der ikke. Men efter det første år med at samle sten hos skovmændene, så fik Ja. du lov at køre hestene, eller hvad? Ja, det gjorde jeg. Efterhånden fik Ja. jeg lov. Så kom høsten jo, og så skulle du begynde at pløje og sådan noget. Så det fik jeg lov til. Ja. Det var der. Men det vil sige, du startede som bondekæl, så? Ja, ja. Og der tjente jeg så på en 2-3 gård omkring i Frørup. Og så skulle jeg jo på session, og der tog jeg med et år før jeg faktisk behøvede det, fordi jeg ville med sammen med de kammerater, jeg havde været ungdomsvenner med. Og jeg ville altså være soldat. Mm. Og jeg sagde til sognfogeden, jeg vil være soldat. Hvorfor? Ja, det vil jeg ikke. Det vil jeg bare. Og jeg vil gerne have været garder. Det kunne jeg måske nok have blevet, men så skulle jeg vente et år mere. Det Så ville du var jeg blevet ikke. et par centimeter højere, eller hvad? Og så var jeg ligeglad. Men så sagde jeg er ligeglad, hvor jeg kommer. Jeg vil bare til København. Mm. Og det kom jeg så. Og du blev garder, eller hvad? Nej, jeg kom ud på Bosmanstrædskasernen. Ja.
Jeg var en år her med trænerafdelingen, Ja. og vi blev sådan set uddannet til at være oppasser, og det blev jeg også. Ja. Hvorfor ville du til København? Ja, København, du, det... Du ville bare se København? Ja, det... Da jeg var barn, der var unge mennesker, der København, det var noget stort. Ja. Og det, da jeg kom op i hallen der, det første jeg blev så forbavset over, det var, at der sat en 4-5 skopusser. Jeg tænkte, det var sgu mærkeligt, de skulle pusse det sko. Ja. Du blev oppasser, siger du? For Ja, hvem? for en kaptajn, der var Peter. adjutant for Christian den 10. Ja, jeg skal lige Så ud. røg parasollen igen. Jeg går lige ud i et stort billede, så flytter jeg den. Kan vi fortsætte så? Ja, I fortsætter. Ja, okay. Du blev adjutant? Eller du blev, Jeg blev oppasser for oppasser. adjutanten? Ja, det gjorde jeg. Og det bestod jo i at have 2 heste, som jeg skulle strile. Og så skulle jeg røre den, hvis ikke jeg havde tid, det her jeg næsten aldrig. Om morgenen, når jeg havde ordnet hestene, så skulle jeg om i privaten. Og der skulle jeg så pusse fodtøj. Nå. Og jeg tror, der var 15 par sko hver i det eneste sted. Jeg havde 3 par lange støvler i at pusse. Når jeg så var færdig med det, så var de færdige med at drikke morgenkaffe. Børnene var gået i skole. Og så fik jeg kaffe og det brød, der nu var tilbage. Når det så var gjort, så fik jeg en sæl, og så skulle jeg køre i byen og købe ind, hvor der nu skulle bruges forskellige ting. Køre på posthus. Hvad årstal snakker vi om her? Der snakker vi om 34. Ja. Og så var jeg med ham på Sorgenfri, når Christian den 10. var der. Ja. Der var jeg så med i Halsnæs dag. Og så var jeg også oppe på Fredensborg. Det vil sige, du Og har der red jeg op på den Det vil hest. sige, du har set Christian den 10. Ja. Tæt på. Ja, det har jeg, når jeg kom ud og skulle rige om morgenen. Det gjorde jeg klokken 7. Det var i november morgen, jeg var der. Ja. Så skulle jeg op og kalde på kaptajnen. Og så mødes vi i den port, hvor han kom ud af. Der holdt der sig inde med, stod der så inde med hesten til ham. Ja. Så Hvor længe var I soldat? Lå man inde? det var 9 måneder. Nå, 9 måneder. Ja. Der havde jeg jo en 3 måneders skoletid på Bosnestræt, og så blev jeg flyttet om på Artillerivej. Og så kom jeg hjem, og så blev jeg bundkald igen. Hvorhen er der nogle pladser, du særligt husker? Ja, det er der jo. Det er jo landrådet. Det er landroet Ja, her i Nyborg. ja. Der traf jeg så ingen. Ja, den historie har vi Den har vi jo hørt, ja. Men der kan vi godt tage den igen, jo. Ja, det kan vi da godt. Hvordan fandt du ud af, at det lige var hende? Ja, det fandt jeg jo heller ikke ud af, jo, for det var jo ikke pæne ord, der blev sagt om mig. Men Hvorfor ikke? Det skal vi jo vide. ja, det skal vi. For da vi havde fået hestene eller fået kørende om eftermiddagen, så skulle vi jo til at malke. Og så siger jeg min makker, vi var 2 mænd, 46 kører havde vi. Ja. Så siger han, nå, skal jeg have fri på søndag, og så skal du lige sætte sig ind i det. Og du skal veje mælken, og det, der kommer ind til bestyren, skal også skrives, og så kommer skovbestyrens bi som reglen hver dag, sagde han. Nå jamen, det var da i orden, det skulle jeg jo nok. Og det kan være, det er noget for dig, så. Ja, nå ja, det kan da godt være. Men jeg skal nok sende hende om, hvis hun kommer, sagde han. Og hun kom jo også, og jeg kunne lige så tydeligt høre, at han sagde, skal du da mig helst få en ny formester, det kan være, det er noget for dig. Og hun kom også. Goddag, sagde hun, jeg her Inge. Ja, jeg her Svend, sagde jeg. Og så gik hun igen, og jeg skævde jo lige. Jeg kunne jo godt se, at der var noget pænt ved hende. Ja. Hvor sagde det henne? Det pæne? Benene. Og så kom hun jo om og skulle have mælken, så siger han, hvad siger du til ham? Hverken er ham, sagde hun, har rødhårdt. Nå, men der gik jo en 14-dages tid, og vi havde fået kørende på græs, og jeg kom hjem og skulle ind med mælken på mejeriet. Det gjorde vi hver aften. Og så har jeg fået at vide, der var Berle Javnslev. Og tjenestepigen og hendes makker der, de vil godt med. Og ingen vil jo også godt med, men hun har ingen penge.
Og du havde forhørt dig, om hun måske skulle til bal i aften? Nej, det havde jeg ikke, men pigerne der, de var blevet veninder jo. Nå, okay. Ja, stort set sådan. Så siger pigen på landbrug, kan du ikke låne hende en krone til at komme ind for? Nej, så jeg vil give hende billetten. Mm. Men så skal hun også danse med mig én gang. Mm. Og det ved hun jo så godt. Nå. Og det blev jo så til mere. Ja. Ja. Ja, så blev Var det den aften, I fandt ud af, at det var jer to? Eller? Nej, der gik lang tid ud, fordi hendes hjem var jo, ja, det var jo også små tider der. Ja. Og hendes mor var død, da hun var 12 år. Mm. Og når de tog hjemmefra, så fik de den besked, at de skulle ikke komme og låne penge. Og de skulle ikke komme slævende hjem med et barn. Mm. Og det var, de tider var det jo ikke sådan, som det er nu. Nej. Så derfor der gik lang tid. Det var også noget Men så gik vi jo til bal, og vi gik jo i biografen. Ja. Men det der med fritidsinteresser, som man kender dem i dag, havde man det? Nej, det havde vi ikke. I arbejdede? Ja, vi arbejdede jo Ja. op klokken. Køerne stod på rejse, hvor vi op klokken 3:30. Hvor boede du henne, før du blev gift? Ja, der boede jeg på gården. Du boede på gården? Ja, Costa Lucia. På landbrug? Ja. Nå. Så senere ude på Ny Baglegård. Ja. Og så, så kan du huske på, så kom jeg jo ind til kommunen. Og det har jo nok gjort noget, at hun tjente ved skovbestyreren. Og jeg var sådan set, stod mig helt godt ved de to bestyrer der. Ja. Men havde de nu brug for en mand på avlsgården eller på landbruget, sådan i høstens tid, så blev jeg sendt derud. Ja. Og så fik jeg selvfølgelig kommunens timeløn. Men, og det var jo 10 timer. Ja. Og den gang gjorde vi, hvad der blev sagt til os. Ja. Og hvis jeg havde sagt, nej, det vil jeg ikke, det der, så er jeg bare blevet fyret. Færdig. Men de første årene, det var jo selvfølgelig småt. Men så 1940, der kom jo så isvintrene. Ja. Og der gik vi jo over Storebælt der. Ja. Men det kan være lige inden vi når det her til, at vi lige skulle fortælle, jeg ved ikke hvor meget vi fik med om dine, hvordan kan du egentlig huske tilbage? Kan du huske dine bedsteforældre? Min bedstefar kan jeg ikke, han døde. Jeg ved ikke hvor meget du har fortalt børnene om dine bedsteforældre. Det er mig lidt. Ja. Men prøv at fortælle det du kan huske om dem. Hvad lavede de, og hvor boede de, og hvor kom de fra? Ja, min bedstemor, hun boede ved min morbror. Han var ikke gift. Så, også det fra så hun holdt, ja, så hun holdt hus for ham. Ja. Og min bedstemor, ja, hun var sådan en gammel krumrykket en. Ja. Og det er meget lidt, jeg har... Din bedstefar, Ja. kan du ikke huske? Nej, Nej. kan jeg ikke. Og jeg er slet ikke min farfar Nej. og farmor. Nej. Hvad med din far? Og, ja, min far har blevet 93 år. Blev han 93? Det gjorde han. Ja, og så har du mange gode år endnu. Det- Ja. Det, hvis jeg skal blive lige så gammel, det bliver jeg nu ikke. Og det håber jeg heller ikke. Jeg håber du ikke. Nej. Jo, men altså, hvis man er frisk lige til det Ja, sidste. det- Ja, hvis vi har blevet ligesom postmesteren herhen. Ja. Men min far, han var fuldstændig tunghørt, og så var Ja. han blind til sidst. Ja, så er det ikke sjovt. Nej, det er det ikke. Nej. De sidste 2-3 år, det her har slet ikke noget med. Nej. Men du hopper jo stadigvæk rundt som en... Ja, jeg har lige klippet hække, og Ja. Thomas har kommet og slår græsplænen, han mangler jo altid penge. Så har jeg sådan en dame, der går ind for mig. Ja. Den Men, luksus har jeg taget. Ja. Det er der ikke noget at sige til. Nej. 1940, siger du? Ja. Nej, du blev ansat som arbejdsmand ved kommunen i... Ja, det var først. Det var... Jeg har nok været 41. Har det været 41? Ja. Men så tjente du Nej, penge det ved- var før. Det var før. Ja, jeg mener, du sagde, at Ja, det var omkring før. april... Det var den 1. april 1940. Ja. 1940, ja. Ja, det er rigtigt, men så der havde vi jo så også isvinteren før. Ja. Det var jo fra januar af. Og der tjente du penge ved at gå over med... Ja, vi fik 50 kroner hver gang vi gik over. Ja. Ja, nu er det et dårligt billede. Det er noget fra... Ja, Nyborg, det, er det fra Nyborg Avis, eller? ja, det er Socialdemokraten. Nå, Socialdemokraterne. Men Og Svend, han står her.
Jan, kan du flytte hånden til? Ja. Det er godt. Og hvad er det, du laver derude, Søren? Ja, der er vi jo faldet i en rend over på Korsør. Den er vel 1,5 meter bred, Ja. og den fryser aldrig til. Nej. Og så skulle vi have drøn på for at komme over. Ja. Du kan nok se, at vi er mange. Ja. Og der når vi jo ikke komme over alle sammen. Og der. Hvad så båden? Går den, Ja, så. går det var- den til, eller hvad? Nej, Nå. det var, de holdt den jo, som du så den der. Ja. Og det var jo kvarte kroppe, oksekroppe, vi Fragtet over? ja, fra Robin Sørensen. Ja. Og den må vi så have læsset af på isen og have båden trukket op, Ja. og så kørt tilbage igen. Ja. Ja, tak, Jan. Jamen det er, vi skal lige have, det er Svend, der går der. Nå, men det er så. Hvad tjente man ved at gå over der? Vi fik 50 kroner For, Ja. sådan, for hvad? For en tur? for at gå derover. Og vi kunne ikke komme hjem samme dag, Nej. så vi logerede på Sømandshjemmet. Ja. Så der var Så der var ikke så meget. Nej. Men på den anden side havde I jo ikke noget andet. Nej, og vi skulle spare på understøttelsen. Mm. Og vi var over 5 gange. Og Det var ikke helt ufarligt, var det ikke? det var det ikke. Var der nogen, der kom... Ja, det var der. Men til den sidste gang, at vi gik fra Korsør, der var det toget. Og der stod så meget vand. Ja. Så meget vand på isen. Ja. Og vi fik ellers en dejlig madpakke med. Ja. Vi tog ikke at stå stille. Vi tog helt strækket på en gang. Ja. Og fik så båden slæbt op. Og næste dag, der var det jo klart vejr igen. Og der var der jo en hel del, der var på vej over, og så kom ud på en isflage. Ja. Jeg ved ikke, om jeg har læst om det. Nej. Og der var isbrygeren Christian den 10. Det var en af statsbanernes færger, der var lavet om til det. Mm. De redte dem op nordpå. Nå ja, det var noget med, at de drev op mod Æbelø, Ja. eller det op omkring. De var en 4-25 stykker. Det var de. Men så brød isen jo op. Og så lagde færgerne til ude på den gamle Knudsrue derude. Mm. Og så blev der kørt godsvogn ud. Der var spor hele vejen ud dengang. Og så fik vi nogle af de vogne, de herinde på banegården, der ikke må du nok huske, at den ikke gik og træt med. Ja. Og så var det et stykke gods, der så blev læsset på de vogne og ind i banegården. Mm. Og der var jeg der ligger med en, det meste af en uges tid. Og det blev så kørt ned på pakhuset ned, og så kom jeg også derned. Og jeg var lige ved at blive DSB-mand. Ja. Men det kunne ikke lade sig gøre. Hvorfor ikke? De har ikke brug for nogen sag. Ja. Så Så det var så for 1. april 1940. det var ja, det kan jeg godt sige, meget bestemt, for det har været omkring fra den 10. februar og til omkring med den 15. Ja. Så sent var det. Aha. Det var det. Ja, og så indimellem, vi var 2, der boede op i Nørre Volga, 28. Og vi skiftes til, vi var arbejdsløse begge to, vi skiftes til at stå op om natten for at se, om det sned. Og hvis det sned, kunne vi gå ned på banen. Ja. Der fejrede vi jo sporskifterne med de små koster der. Mm. Så hver anden nat, og så bankede vi bare, Ja, og så blev vi dernede. Det var hårde tider, og det var det. ja. Og så, Men det kan sige, at I blev afskediget på gårdene der om Nej, men- vinteren. Siden nej, du boede i Nørre men Voldgade. jeg kunne ikke leve af den. Det kunne du ikke? Nej, jo, det kunne jeg nok, men vi fik 46 kroner om ugen, og lønnen som arbejdsmand var jo ligge på omkring ved 60 kroner, eller 55 kroner, 60 kroner, næsten. Nu arbejdsmænd, de fik vel omkring ved 50 kroner. Mm. Men så kom jeg ud. Så kom jeg ud i ved Ringbanen, du ved, den gik Ja. over. Nå, du kan Så- huske, Jo, privatbanen. den gik over. Den gik over vejen. Der var bommet der, Ja, ja. Liverpool. Mm. Den var jeg så med til at grave under. Det var i 39 Ja. om sommeren der. Men det blev jo så efterår
det regnede, og vi kunne ikke krydse, når vi blev sendt hjem. Og så tog jeg ind på støveriet for at se, om der var noget der. Der kom jeg så ind. Men jeg var der kun i 8 dage. Nå, Så blev jeg fyret. så var der ikke mere. Nej, det var jeg glad ved. Men det var lige op til jul. Ja, Og det er nok den sløjeste jul, vi nogensinde har haft. ja. Men vi klarede det igen. Men hvornår, nu har du ikke sagt noget om, hvornår I blev gift og sådan noget? 38. Det blev i 38. Ja. Det vil sige, at så havde I allerede bredden på det tidspunkt? Ja. Jeg har født den 1. juni, og vi blev gift den 5. marts. Så det var jo ret hurtigt. Mm. Det blev en større jul. Det gjorde det. Der var ikke andet og flæskesteg på bordet? Jo, det var der. Nå, Jo, det var der. Men trods alt så, det er den jul, der har været sløjst. mm. Og så kom krigsårene jo. Og der var der jo ikke nogen girlander, der skulle hænges op i gærne. Nej, Og der må det jo ikke være lys. nej. Hvorfor snakker du om girlander? Det var fordi, du havde et fritidsjob, ikke? Ja, det var så efter krigen. Ja, det var efter krigen. Det var efter krigen, ja. Der bandt vi girlander. Hver år til jul. For at tjene nogle ekstra Ja, kroner. og der blev der jo en god jul ud af det jo. Ja. Hvordan får man sådan et job? Hvordan finder man ud af det? Ja, det var igennem installatørerne. Ja. Men så blev det jo sådan, at Jamen, hvordan finder de ud af lige at henvende sig til Svend Andersen? ja, jeg gik til den. Når det var dig, der gik Ja. til dem, ja. Og så der var ingen rigtig, der ville der. Og der skulle jeg hente skræn. Det fik jeg jo så gratis med kommunen jo, fordi. Nå. Men jeg var jo arbejdsløs om Ja. det. Men det sidste år, Der er alligevel noget handelsmand i det, er der ikke det, Svend? nej, så havde jeg været død og sult. Jamen, du kan finde ud af at hente gratis Ja. græn og Ja. en... Jo, for de fældede jo nogle grænder samtidig om vinteren. Ja. Så kunne jeg ellers Så godt. spurgte du om det, det kan Ja, jeg ja. godt fjerne. Ja, ja. Nej, det sidste år, der var jeg jo så ligget blevet skraldemand. Og der bandt jeg til hele byen. Og det vil sige, at den sidste nat, det skulle være færdigt om morgenen, og der bandt jeg hele natten. Og så gik jeg på arbejde næste dag. Men så begyndte det jo at tåge af, og så er vi grønhandlerne, de vil selv have Det det. er arbejde, ja. Ja, de kunne ikke, og de ville ikke betale for det, og Nej. så gav jeg ikke mere. Nej. Men jeg bandt. Det sidste jeg bandt, det var for Godthop og Skrøjer Hansen. Og har bare med så mindelig om ikke jeg ville fortsætte så lang tid, at han havde forretningen. Men så gik det jo over til plastik. Ja. Og vi snakker om de der girlander, der Ja, hænger ja. og pynter i Ja, ja. over Ja. gaderne. Ja, Det blev en bedre jul, så ja de det gjorde år det. der. Det gjorde det. Der var lidt ekstra Ja, kroner. det var der. Skal jeg lige bryde ind her og sige, Ja. nu har vi kørt en halv time på det bånd. Skal Ja. vi skifte? Ja, skulle vi ikke skifte bånd, så kan vi tage en øl og fortsætte. Vi stopper. Okay.